Det her, det er så forfærdeligt. Du er rigtig nervøs. Det har jeg aldrig nogensinde set før, tror jeg. Her, der begynder vi at gå ind i noget, uden det bliver DR3-agtigt. Men hvor det gør en lille smule nas. Det hele startede i 3. klasse. Det var en mørk trumfuldaften. Vores musiklærer, som også var vores kristendomslærer, hun sagde, piger og drenge, så er det nu... Kom til mig. Nu skal I til sangprøven til Sankt Anna. Men først så skal I til en sangprøve hos mig, for at se, om I er gode nok. Oh shit, nu sker det. Det er det her, jeg har vidst, siden jeg startede 0. Nu kommer dagen. Så jeg valgte en sang, der hed Solsikke, som min lærer havde skrevet. Men den mindede meget om sangen Solsikke, Solsikke, som vi normalt sang. Hun sætter sig ned, og hun begynder at spille Solsikke, Solsikke-melodien. Solsikke, guler. Og så siger hun, nej. Og så siger jeg, det var ikke den melodi. Så siger hun, nej, skal vi ikke bare sige, det var det. Den dag fik jeg ligesom mejslet sten. Maria, du kan ikke synge. Vi skal jo ind og møde en sanglærer, vi ikke rigtig ved, hvad er. Oh, det bliver spændende, det her, kan jeg mærke. Ej, jeg har sådan. Skal du ikke med, Christian? Jo, jo. Hej, Malte. Hej. Fedt, du vil starte på mit mandagshold her. Nej, det vil jeg heller ikke. Jeg har simpelthen så stramt med det her. Nå, jeg kan forstå, det er noget med en sangprøve engang, som du ikke bestod. Når man går i 3. i Københavnsområdet, så skal man til en musikprøve til Sankt Anna, som er sådan en musikskole. Men man skal først til en musikprøve, inden musikprøven, som ens egen musiklærer står for. Og jeg nåede at synge 2-3 ord, og så var hun sådan, tak, jeg behøver ikke at høre mere. I virkeligheden er det jo et traume, vi skal have opløst her. Ja. Vil du med til sangprøven? Ja, det vil jeg meget gerne. Hvornår skal du op egentlig? Det er senere i dag. Klokken 2. La, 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 jeg tror, du skal larme. La, la, du skal også. Skal jeg også det? Ja. La, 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 la. Det er et problem, det der med, at du griner, ikke? Jo. Ja. Hvis du kan forestille dig en lille hundevalp, der er faldet igennem isen. Hvis du forestiller det, mens du synger, så du ikke begynder at grine, så du ligesom kan finde smerten frem. Vi skal smide hæmningerne. Her i Maltes galehus, der må man være sig selv. Så øver vi eksamens... Nå, så sidder vi her. Ja, det kan jeg også. Det er for tidligt. Nå, den næste elev må gerne komme ind. Nej, tak. Hej, hvad hedder du? Maria. Det var da et fint navn. Jeg vil gerne synge i Østens Diasol op. Det vil vi glæde os til. Mm. Jeg læner mig bare tilbage og lytter her. Mm. Det her, det er så forfærdeligt. Skal vi synge sammen med dig først? Vil det hjælpe? Vil det være en god idé? Skal vi synge sammen først? Ja, jeg tror, ja, du er ikke klar endnu. Det er faktisk min fejl. Det er både, jeg griner og kører. Det er min fejl at tage plads igen, Maria. Ja. Vil lige give en lille hånd? Ja, det synes jeg. Det var meget godt. Det er flot, det bare kommer op. Du er pisse dygtig. Jeg synes, det er så... Jeg havde ikke set, at dit traume, det er ikke... Altså, det er bare så alvorligt. Ja, undskyld. Nej, det skal fandme ikke undskyld. Det er jo gode tårer, det her. Fordi ja. Det er frygten, der forlader din krop. Ja. Og det, du har gang i lige nu, er meget modigt, Maria. Nu prøver vi sammen at synge. Ja, skal vi rejse? I Østen. I Østen stiger solen op. Den spreder guld på sky. Du kan jo ramme tonerne. Det er det, min kæreste siger. Din stemme er heller ikke dårlig. Nej. Du har en god tone i stemmen. Ja, fedt. Den allerstørste udfordring ligger i at få dig til at tage det her alvorligt. Ved du hvad? Jeg skal bare forestille mig, at jeg går rundt om juletræet. Kan vi gå rundt i en cirkel? Nej. Kan vi forgud ikke? Jo, det kan vi fandme godt. Kan vi fandme godt? Ja. Om den kan der vi? Puff. Gå over hav og bjergetop. Gå over land og by. Skal vi prøve nu? For jeg tror, du er ved at være klar nu. Gå over hav og bjergetop. Gå over land og by. Du er kommet rigtig, rigtig langt i dag. Tak. Og det er, ja, det er et stort øjeblik, det her. Det synes jeg også. Det er det virkelig. Jeg synes, du begynder at nærme dig noget, som jeg tør at sende videre. Hvis du kan finde roen i dig selv, så tror jeg på, at du kommer til at bestå den her prøve. Et rigtig, rigtig godt trick, det kan være at drikke lidt inden. Ja. Det er også sådan, børnene gør, inden de skal tage sangprøve. Ej, hvor det smager af stjerne, Alice. Prøv at synge lidt for mig. Lige nu, der er jeg... Fuld. Ja, det er lidt mere... Beruset.
Velkommen til. Hej. Tak. Hejsa. Tak. Kan alle, der går i folkeskolen, synge? Yes. Shit. Skal du stå pænt sammen med de andre? Ja. I er jo kommet i dag til optagelsesprøve. Og jeg tænker, måske er der nogen af jer, der har lidt sommerfugle i maven. Det ved jeg ikke. Prøv lige at starte med at rejse op. Og ryst lige kroppen lidt. Vi bokser ud i rummet. Og så ryster vi hele kroppen. Lad mig nu synge med det her. Så siger vi... Hey! Måske lige stå lidt sådan her med jeres knæ. Og armene lidt af opad. Pas på ikke at ramme hinanden. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Super fint. Ej, hvor synger I dejligt. I er klar til at komme ind og blive hørt en og en af Karin? Ja, jeg tror, jeg vil starte med dig. Bare lad som om jeg er her. Og du hedder Maria? Ja. Og hvornår har du fødselsdag? Ja, den 4. maj. Ej, hvor fantastisk. 1995. Vi starter lige med at lave lidt øvelser, også bare os to alene. Py! Py! Flot! Du har en stor stemme. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Oh, du har også god dybde. Hvem lyder det samme, synes du? Julemanden. Ja, det er rigtigt. Nå, men du vil gerne synge i Østen? Ja. Du får ikke lov til at starte til ridningen, hvis det går galt det her. I Østen stiger solen op. Den spreder guld på sky, går over hav og bjergetop, går over land og by. Tak skal du have. Jeg skal lige høre, hvor du sang den. Ja, du sang den i A-dur. Ja. Nu synger jeg en lille bitte melodi. Se om du kan synge den efter mig. Okay. No, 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 no. Septembers himmel. Den kender du godt. Super. Jeg går på højskole. No, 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 no. Meget tæt på. Tæt på. Smadret godt, Maria. Det klarer du fint. Tak. Ved du hvad, nu skal du bare vente uden for døren, så kalder vi på dig, når vi lige har snakket sammen herinde. Det der var det mest angstprovokerende, jeg nogensinde har prøvet, og det kan jeg ærligt sige. Altså, sidde derinde og høre dig synge rigtigt. Så skulle du prøve at være mig. Det var virkelig, virkelig, så skulle virkelig du prøve at være mig. Det var fucking weird. Men hun var også meget ligesom min onkel Michael, som er uddannet psykiater. Den måde, at de smiler sig. Man ved godt, okay, enten tager jeg barnet, og så er jeg psykisk syg. Ja. Jeg synes oprigtigt, at det var imponerende, når du gjorde det. Tak. Oh. Maria, vi er klar til at snakke med dig. Kom jeg går lige med ind og høre, hvordan det gik. Husk lige meget, Maria, så er du altid en vinder i min bog. Altså først så vil jeg faktisk gerne rose dig for at stå godt, og have en blød stemme og en stor stemme, og du havde øvet dig. Så alt det var rigtig, rigtig fint. Men man kan godt høre, at du ikke er så vant til at synge. Mm. Ja, man kan høre, at du ikke er så vant til at synge op i det lyse. Ja. Og så er det jo sådan, at vi har næsten 400 børn til prøve hvert år, ikke? Mm. Og vi kan desværre ikke optage dem alle sammen. Nej. Og det, vi har tænkt at sige til dig, er, at vi vil gerne tilbyde dig en plads på vores venteliste. Mm. Hvis vi får en ledig plads, så vil vi gerne høre på dig igen. Fedt. Og i mellemtiden, så synes vi, at du skal finde et andet kor, du kan synge i, og få trænet din stemme, så du kan komme op i højden, og så blive mere sikker på at ramme tonen. Ja, og ved du hvad, nu sagde du, at du havde en kæreste, der spillede guitar. Ja. Så måske kunne I sidde hjemme om aftenen, og så spiller han én tone, og så synger du den. Du synger nemlig ikke helt rent. Nej, nej, så blive mere træfsikker. Ja. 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 Nogle steder gør du, og så lige pludselig så smutter den. Ja, så smutter den. Godt. Tak for i dag. Hej, hej. Tak skal I have. Sådan det. Du var da det næstbedste. En venteliste. Det var da det næstbedste, jeg kunne få. Det var da det. Du skal finde et kor og øve dig lidt. Ja, fordi jeg ikke var så træfsikker. Fordi jeg ikke har sunget så meget. Venteliste, det er, sådan, det er fint for mig. Mm. Det er ligesom, hvis en sådan, drømmemand siger sådan, at jeg er et forhold lige nu. Ja, men på et tidspunkt så... Ja. Nu kan jeg ligesom sige, hvis jeg nogensinde møder nogle af dem, som starter på sådan en af, sådan, jeg skulle også have startet, men der var lige noget venteliste. Ja, ja. Godt. Jamen, det synes jeg, du er godt. Ja. Lige. Så er sådan, den... Det var en god måde at... Ja. Du ved ligesom slutte det på. Det synes jeg. Det synes jeg faktisk har hjulpet. Ja. Skal vi have en underbær mere til dig ude i bilen, eller hvad tror du måske lige at... Det er måske kommet. P3. Like og subscribe. Og farvel for den her video. Ja. Hvis I vil se mere af det her og det her, så kan I trykke her. Eller ikke på bilen, husk men her. Husk at like og subscribe. Det, smash that like button. Det er hernede, man gør det. Nå. Tror jeg. Ja, det vil men det er her, man ser mere. Nej, nu går vi i gang. Kører du? Var vi ikke i gang?